Hej så alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til min kanal. I dag vil jeg gerne vise, hvordan man hækler de her meget søde og dejlige bløde små babysokker, som er hæklet i Drops Baby Merino. Det er et super lækkert garn, som giver en rigtig lækker blød og elastisk kvalitet til sådan nogle små sokker her. I dag har jeg dog valgt at hækle i et lidt tykkere garn for at gøre det lidt mere tydeligt at se, hvad jeg laver i min video. Du kan se her, hvordan forskellen bliver, når du hækler i Drops Baby Merino og når du hækler i Drops Merino Extra Fine, som jeg har brugt til den her video. Men lad os se at komme i gang lige med det samme. For at starte med at hækle mine babysokker, så skal jeg først lave en magisk ring. Og det gør jeg ved at placere mit garn på den her måde over to fingre med garnet nedad. Så snor jeg mit garn rundt om mine to fingre og danner et kryds. Jeg tager så min hæklenål og fører ned under krydset. Jeg griber fat i mit arbejdsgarn. Og jeg griber fat i arbejdsgarnet igen og laver en luftmaske. Og her har jeg så den magiske ring, som jeg kan lave mine masker ned i. Og ved første omgang skal jeg have 12 halve stangmasker ned i min magiske ring. Så jeg slår rundt om mit garn og fører nålen ned i ringen, trækker en lykke op, slår rundt om mit garn igen og fører igennem de tre lykker. Og det gør jeg i alt 12 gange. Efterhånden som jeg får lavet mine masker, så kan jeg lige så stille trække lidt i min garnende for at lukke hullet til. Jeg har nu lavet i alt 12 halve stangmasker, og jeg trækker en sidste gang i min garnende for at lukke hullet helt til. Og jeg laver en kædemaske i den allerførste maske for at lukke min omgang. Og jeg starter omgang 2 ved at lave en luftmaske. Og her i omgang 2 skal jeg lave en udtagning i den allerførste maske. Så det vil sige, at jeg skal lave 2 halve stangmasker i den første maske. Og i den næste maske skal jeg lave en halv stangmaske. Og det gentager jeg hele vejen rundt, så jeg skiftevis har en udtagning og en halv stangmaske i næste maske. Og her i min allersidste maske skal jeg lave en halv stangmaske. Og her ved slutningen af omgang 2, der har jeg i alt 18 halve stangmasker. Jeg lukker omgangen med en kædemaske i den første maske. Og jeg laver en luftmaske for at starte omgang 3. Ved omgang 3 skal jeg lave en udtagning i den første maske. Og herefter en halv stangmaske i de næste to masker. Og det gentager jeg hele vejen rundt, så jeg har en udtagning og en halv stangmaske i de to næste masker. Og jeg skal have en halv stangmaske i de to sidste masker. Ved slutningen af omgang 3 skal jeg have i alt 24 masker hele vejen rundt. Og jeg lukker omgang med en kædemaske i første maske. Og ved omgang 4-10, der skal jeg have en halv stangmaske i alle masker hele vejen rundt. Så altså de næste 7 omgange skal jeg lave halve stangmasker hele vejen rundt. Det var så slutningen på min 10. omgang, og jeg lukker omgangen af med en kædemaske i den allerførste maske. Her ved omgang 11 skal jeg starte med at lave 12 luftmasker. Herefter springer jeg 12 luftmasker over. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12. Og jeg laver en halv stangmaske i den 13. maske i rækken. Og her har jeg så dannet det lille hul, hvor jeg senere skal have min hæl. Og jeg laver også en halv stangmaske i de næste 11 masker. Og jeg lukker til sidst min omgang med en kædemaske i den første maske. Og ved omgang 12-19, der skal jeg lave en halv stangmaske i alle masker hele vejen rundt. Jeg laver først en luftmaske, og herefter en halv stangmaske i alle masker. Jeg er nu nået til slutningen af omgang 19, og jeg lukker lige af med en kædemaske i den første maske. Jeg skal nu til at lave en ribkant i min lille sok her, men for at sømmen i min ribkant ikke kommer til at sidde her i siden, så lukker jeg lige af først. Og jeg vil nu fastgøre mit garn her bagerst på min sok, sådan at min søm i ribkanten kommer til at sidde på bagsiden. Og jeg binder lige en lille knude. Og herefter skal jeg lave 11 luftmasker. Jeg springer den første maske fra min nål over, og her ind i den anden maske fra nålen, der laver jeg en fast maske. Og jeg laver en fast maske i alle luftmasker i hele rækken. Og således har jeg altså 10 fastmasker i rækken. Jeg skal nu fastgøre min første række af ribkanten til min soks kant her, og det gør jeg ved at lave en kædemaske i de næste 2 masker. Herefter vender jeg arbejdet, og ved række 2 skal jeg kun arbejde ind i de bagerste maskeled. Det vil altså sige, at jeg skal ikke tage hele masken med, som du ser her. Jeg skal kun tage det bagerste led lige her. Og de 2 kædemasker, som jeg lige har lavet, dem springer jeg altså over og laver min første maske i den første almindelige fastmaske. Og her laver jeg en fastmaske. Og jeg laver en fastmaske i alle 10 masker i rækken. Og jeg arbejder altså kun ind i det bagerste maskeled. Og det er netop det, at jeg kun arbejder i de bagerste maskeled, der giver den her fine rib-effekt. Og her ved den allersidste maske, der arbejder jeg ind i hele masken. Så der tager jeg altså begge maskeled med og laver en fast maske. Og jeg laver en luftmaske og vender arbejdet. Og ved række 3 skal jeg lave en fast maske i alle masker i hele rækken. Og jeg fortsætter med kun at arbejde i bagerste maskeled. Igen skal jeg fastgøre ribkanten til kanten af sokken ved at lave en kædemaske i de næste 2 masker. Og jeg skal være opmærksom på, at det er de næste 2 helt ubearbejdede masker. Altså ikke den første her, for der hænger der allerede noget i, så den skal jeg ikke arbejde ind i. Det er altså de næste 2 helt ubearbejdede masker. Så der fører jeg nålen ind, laver en kædemaske, en første og en kædemaske i den næste. Og jeg kan nu bare gentage række 2 og række 3, til jeg har i alt 24 rækker hele vejen rundt i sokkens kant. Jeg er nu færdig med den sidste og 24. række i min ribkant, og jeg tæller altid lige efter, om jeg har alle 24 rækker. Når jeg skal tælle rækkerne i ribkanten, så er det vigtigt, at jeg ikke kun tæller rillerne her, som du kan se. For hver gang jeg har en rille, så har jeg faktisk 2 rækker. Så jeg tæller her 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 og 24. Jeg skal nu lukke af ved at trække lidt i min lykke, klippe mit garn
overfører garnenden ind i dykken. Og jeg syr til sidst min ribkant sammen her i kanten med madrasting. Og det gør jeg selvfølgelig på den modsatte side. Og jeg skulle selvfølgelig have klippet et lidt længere stykke til at sy med, men jeg håber lige, det går. Og så fører jeg nålen ind her fra denne her side. Og syr med madrasting. Og for at sikre mine garnender ekstra godt, så binder jeg lige en dobbeltknude her, og så syr jeg mine garnender ind. Og således kan jeg vende min sok om på forsiden igen. Og jeg skal nu til at lave en hal i min sok i det hul, som vi efterlod hernede i bunden af sokken. Og jeg gør det, at jeg fastgør mit garn her i midten af min sok. Så binder jeg en knude. Jeg fører nålen ind og laver en luftmaske. Og jeg skal nu lave en halv stangmaske i de næste 5 masker. Og herefter skal jeg hækle 3 masker sammen med stangmaskeindtagninger. Så jeg gør det, at jeg slår mit garn og fører ned i den næste maske, trækker en løkke op, slår mit garn og fører igen 2 løkker. Så slår jeg mit garn igen og fører nålen ind i den næste maske, som er siden af den maske, du kan se lige her. Så jeg fører nålen ind her, trækker en løkke op, slår rundt om mit garn og fører igen 2 løkker. Jeg har nu 3 løkker på nålen. Jeg slår om garnet igen og fører ind i den næste halve stangmaske, som du kan se her. Jeg slår rundt om garnet igen og fører nålen ind i den næste halve stangmaske, som du kan se her. Og jeg trækker en løkke op, slår om garnet og fører igennem 2 løkker. Jeg har nu 4 løkker på nålen. Jeg slår om garnet en sidste gang og fører min nål igennem alle 4 løkker på nålen. Jeg skal nu lave en halv stangmaske i de næste 10 masker. Jeg skal nu igen hækle 3 stangmasker sammen, så jeg slår rundt om mit garn og fører ned i den næste maske, trækker en løkke op, slår mit garn, fører igennem 2 løkker. Så slår jeg mit garn igen, fører ned i den næste maske, trækker en løkke op, slår mit garn og fører igennem 2 løkker. Så slår jeg om mit garn igen, fører ned i den næste maske, trækker en løkke op, slår mit garn og fører igennem 2 løkker. Jeg slår mit garn en sidste gang og fører igennem alle 4 løkker på nålen. Og jeg skal nu lave en halv stangmaske i de sidste 5 masker. Og til sidst lukker jeg min omgang med en kædemaske i den allerførste maske. For at starte omgang 2 i min hæl, så laver jeg en luftmaske, og jeg skal nu lave en halv stangmaske i de næste 4 masker. Igen skal jeg hækle 3 stangmasker sammen. Og jeg skal lave en halv stangmaske i de næste 8 masker. Igen hækler jeg 3 stangmasker sammen. Og jeg laver en halv stangmaske i de sidste 4 masker. Jeg lukker omgangen med en kædemaske i den første maske. Og for at starte den tredje og sidste omgang i min hæl, så laver jeg først en luftmaske, og herefter en halv stangmaske i de næste 3 masker.
Jeg hækler igen 3 stangmasker sammen. Og jeg laver en halv stangmaske i de næste 6 masker. Jeg hækler igen 3 stangmasker sammen. Og til allersidst en halv stangmaske i de 3 sidste masker. Og jeg lukker til sidst af med en kædemaske i den første maske. Jeg trækker lidt i min løkke for at lukke af, klipper mit garn. Og lukker af. Jeg har nu et lille hul her, som jeg lige skal sy sammen på bagsiden af min sok. Så jeg vender lige vrangen udad, og jeg bruger min garn inde her til at sy hullet sammen, og jeg syr sammen med madrassten. Og jeg lukker mit garn af ved at lave en lille knude. Og herefter syr jeg min ender ind. Og jeg er nu færdig og kan vende forsiden ud af min lille sok. Og sådan laver man altså de dejligste bløde babysokker. Tusind tak, fordi du valgte at se med. Jeg håber, at du har haft gavn af min lille video her. Og hvis du har lyst til at se mange flere af den her slags videoer, så husk at abonnere på min kanal og tilslut notifikationer, så bliver du informeret, når jeg har en ny video. Jeg håber, vi ses næste gang. Ha' det rigtig godt. Hej hej.